No, I'm sorry. To point. Hold hovedet, hold hovedet. Jeg løfter en albu. Jakob, ingen chancer nu. Ingen chancer, Jakob. Du får en 4-0. Op med hovedet, Jakob. Var du sammen? Var du sammen? Du får en 6-0 sammen. Ja. Det er det er fint ud, Samme. Du er langt foran. Langt foran. Der er kun gået 1,5 minut. Jakob, pas på den triangle! Pas på triangle, Jakob, ikke? Helt safe! Just say medic. I'm ready to make it, please. Kom op igen. Stop. Ready to match 8, please. Match 8.